Ja, check det. Cykelsti stepper med en velo ind fra Indre By. Dommedags prepper ikke, for jeg er klar til at se lys. På trods af slør og syn, ser jeg dig soleklart. Dine pupiller indikerer, at du har det rart. Og før vi tager herfra, lad os sætte farten ned, for pinden brænder langsomt. Den finstod 8-3-0'er, Aarhus til NV som klump i en kuffer. Med en argentiner i Kambodja, prøver at lave en junior, men det er ikke bokker. Bokker. Pigen hun er vild med det pulver. Jeg er bare afhængig af sandet, forbandet, så piger tænker aldrig på dig. Lever la vida loca, så du må skifte op i gear, hvis du virkelig vil nå mig. For der er en vild dag, og man stiller ren som en frisk ud af douche. Jeg kan se en søjn ruller, som hun har været uddøbt i en pose. Det er ikke teknopige, men vi stepper alligevel som et minefelt. Tiptoe ud af rummet sammen, så folk tænker, hvor skal de hen? Og mine vaner, de er speciel, som om at min kron ned. Det er ikke 4 gulv, så jeg trækker kronen op, fyr til i himmelen. Der falder englen ned, er det posens skyld, er den virkelig bare bindeled? Som en god fang skal vi virkelig bare simre ned. Håndledet er i rotation, som en sovs kommer fra et godt sted. Det her, det er Stefansgade kærlighed. Købte en plade, lærte at rulle fede du. Var der var helt nede, så vi sammen om en penge op.